Programmet præsenteres i samarbejde med Superbrugsen i Vonsild. Velkommen til Ølmanden. Mit navn er Claus Mortensen, og jeg er lokalformand for Danske Ølentusiaster i Kolding. Jeg håber, I nød den nye grafik, som er lavet af Jakob Hansen. Der har været nogle stykker, som har henvendt sig til mig og bemærket, at jeg drikker måske lidt rigeligt vel i de her programmer. Det synes jeg nu bestemt ikke, at jeg selv gør. Jeg drikker jo kun det, der svarer til sådan et smagsprøve her. Det er små smagsprøver på 10 centiliter, og jeg smager ikke mere end 3-4 øl i hver program, så alt i alt bliver det nok ikke til mere end en enkelt øl i hver program. Så drikker for mig de programmerne. Jeg bunder godt nok at drikke ud, men det bliver kun til små smagsprøver. Og jeg har endnu ikke haft den fornøjelse at skulle se små røde elefanter foran mig og alt muligt. Men ellers så har jeg taget nogen med her i dag, og jeg har taget ved lidt skus, så har jeg taget en hammer med her, så vi kan få den til at ligge stille under programmet. I dag har jeg så været nede og besøge vinkælderiet nede i Jernbanegade 42. Der ligger en lille butik sammen med Klippekælderen. Og her har Jim Andersen en lille hobbybutik ved siden af frisøren dernede, hvor han sælger gode vine, belgisk øl, som han er speciale i, og så har han nogle enkelte danske mikrobryg. Og dernede fra skal vi starte med en god hvidt bier, en belgisk hvedeøl, som vi tager hul på nu her. Vi skal smage de her tre belgiske øl, som vi har stående her, og der er en hvidt bier, som sagt, og så har vi en bryn, og så har vi en ølkonge her, en Trappist Rochefort, som er en af de verdens bedste øl. Men vi starter her i den blide ende, hvor vi har denne her fra Caracol, en Trublette. Det er en hvidt bier, belgisk hvidt bier på 5,5%. Og det er en 33 centiliter flaske, jeg har her. Den fås også i store flasker på 75 centiliter. Og lad os se, hvad det er for noget. Det er en dejlig lys, let øl. Stort, flot, hvidt skum. Den har i duften har den noter af peber. Smager dejligt. En dejlig let øl, en tørslukker, en øl, du kan koge muslinger i den, du kan drikke den til fiskeretter, men ellers er det en tørslukker og nok mere en rigtig god sommerøl. Men skulle du blive rigtig tørstig her i de kolde vintermåneder, så snup dig sådan en her og sluk tørsten med den. En god og behagelig øl. Skål, og nu bunder jeg. Vi skal nu smage den næste øl, og det er en bryn, en slapmuste. Det er en 6% øl, en stærk belgisk ale. Og jeg tror, den skummer godt. Den er glad for at se mig, og det kan jeg kun blive bæret over. Det er en flot rødbrun øl, flot basefarvet skum. Der er en tydelig gærduft i den. Smager dejligt af gær og malt, mest malt. En god øl, en dessertøl, vil man kunne bruge den som, eller som en hyggeøl. Det er også en øl, du kan, jeg vil anbefale at drikke til, gryderetter, eller lette kødretter. En dejlig belgisk øl,
Og det lumske ved de her belgiske øl, det er jo, at selvom de er høje i alkoholprocenten, så smager de ikke som sådan, som om de er så stærke. Så de kan være lidt lumske, så pas på med at drikke for mange og for meget af. En rigtig dejlig øl. Jamen, vi stiller denne her dejlige belgiske øl på plads her, som jeg varmt kan anbefale. Og man kan jo også se, man kan jo nok bruge den som godnatøl, tror jeg. Det er en rigtig slapper. Så tager vi fat i en af kongerne blandt øl. Mange betegner den som verdens bedste øl. Det er en Trappist Roquefort nummer 10. Og det er den stærke af den på 11,3%. Der findes Trappistøl af nogle specielt munkeorden, som brygger øl. Og der findes, klostre med munke, der brygger øl rundt i Europa. Og der er en i Østrig, to i Holland, og de resterende, de ligger så i Belgien. De resterende seks. Jeg tror, jeg vil have et rent glas. Der findes også en nummer 6 og nummer 8 af de her, som er lidt mildere i det. Men den her, den har lidt af det hele, og lidt mere af det hele. Og det er en rigtig lækker øl, som jeg selv er vild med. Den dufter dejligt. Den har en meget velafbalanceret smag, og den er meget dyb i smagen. Der er mange nuancer i den. Den smager af solbær og ja, alverdens ting. Der er ligesom lidt noter af portvin også, og blommer, og jamen, det er en rigtig dejlig øl. En klasseøl, som jeg vil anbefale, at man kan... Du har den helt rigtige topøl her til en gang lammesteg, eller til svampe, eller brug den til stærke oste, blåskimmelsoste, eller som godnatøl, og til chokoladedessert og is. Det er en øl, der kan holde sig helt op til en 5 år, men den kan også holde sig endnu længere, og hvis du kan vente så længe, altså. Jeg vil sige skål og godt nytår. Programmet præsenteres i samarbejde med Superbrugsen i Vonsild.